Oplev magien, når du køber Disney-klassikeren Den Lille Havfrue på video. Alle miraklerne i denne uforglemmelige Disney-klassiker kan nu blive dine til evigt eje. Den Lille Havfrue er for hele familien. Eventyret og musikken er så uimodståelig, at den blev belønnet med 2 Oscars. Kun Disney kan bringe dig så fortryllende oplevelser. Lad Disneys mesterværk blive en del af din verden. Men skynd dig, Den Lille Havfrue kan kun købes i kort tid. Det var egentlig ret hyggeligt. Så er der også et stykke med hønsesalat. Polle, kalder du det hønsesalat? Det skal være mayo. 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 Polle. Husk nu, det skal være mayo, fordi der er mayo, mayo mere af det gode i. I blomstens krone udvikles den næringsrige nektar. Respons shampoo med ægte nektar plejer dit hår og giver en beskyttende balsameffekt. Med Respons shampoo får dit hår ny fylde og vitalitet, så du kan underbygge din udstråling. Vær god ved dit hår. Det er en del af din personlighed. Nyt syn garanti. Nyt syn yder nu 2 års gratis garanti på brillekøb. Ops har fødselsdag med 100 viser tilbud. 5 flasker Corbière 119 kroner. Winner fritidssæt for 249. Eller hvad med en Dunwear sportsjakke? Spar 1676, nu 799. Ja, det er Ops.